Nu har jeg fået Innotab 2 hjem fra Amazon, og selvom der var juletræet hos posten, så var den her allerede den 21. i december. Det er kun 4 hverdage efter jeg har bestilt den, så det må siges at være ret hurtigt. Størrelsesmæssigt så er den noget tykkere end en iPad, og iPad'en den har også en noget større skærm. Den passer lidt bedre i børnehænder, den her, end en iPad, og den virker også ret robust og god at holde på. Min version den er lyserød, men den fås også i en blå, og der medfølger et USB-kabel til rom med software til Learning Lodge Navigator, en ekstra touchpen og en engelsk manual. Batteriet det medfølger ikke. På siden af tabletten så er der indgang til hovedtelefoner, USB og gemmested til touchpennen. Selve tryktasterne de virker som på en iPad faktisk. Når man starter op, så virker det intuitivt og nemt at gå til. En stemme siger alt, hvad man skal gøre, samtidig som med, at det står på skærmen. Man indstiller tiden, som er opdelt i AM og PM, og så kommer man snart ind i hovedmenuen. Og man kan godt ønske, at der var mulighed for at ændre tiden til 24 timer, men det er en af de ting, man må leve med i den engelske version af tabletten her. Kameraet det kan drejes enten imod eller væk fra sig selv. Det er ikke et fantastisk kamera, der er for lidt lys til, at billederne bliver rigtig gode, men det er okay til, at børnene kan tage billeder af sig selv og vennerne. Den software, der ligger på Innotab 2, det er fra starten, den virker fint til børn. Der er en sjov, sød grafik, og selve brugerfladen er meget nem at finde ud af, selvom menuen er på engelsk, så taler billederne ofte for sig selv. Learning Lodge softwaren installeres fra den medfølgende CD. Her kan man ændre indstillingerne for hvert barn, der bruger tabletten, samt følge med i barnets fremskridt i spil osv. Man forbinder nemt tabletten ved hjælp af det medfølgende USB-kabel, og selve softwaren fungerer faktisk fint. Man får 2 point med, som man kan bruge på et spil eller en e-bog, så jeg har valgt en af hver her. Og det skal igen her nævnes, at det hele foregår på engelsk, og betaling for downloads det foregår i 1 sekund, men betalingen fungerer nemt og smertefrit, og apps det kan hentes fra 35 kroner. Men ligeglad med sproget på engelsk, så fungerer det sådan set helt fint. Det værste er, at man kan kun købe spil og e-bøger på engelsk. E-bøgerne de kan downloades, og de virker ret nemme, men det er klart, at især mindre børn de vil forstå lidt mere, hvis det var på dansk. For spillenes vedkommende så virker det mindre vigtigt at sproget på engelsk. Her handler det mere om koordination, reflekser og billedgenkendelse eller lignende. Ikke desto mindre kan de engelske e-bøger og spil være en glimrende marker til at også lære engelske sprog, og noget som alle børn i dag før eller siden skal. Den danske version af Learning Lodge er kun til Innotab version 1, og den fungerer altså ikke med Innotab 2. Danske e-bøger og spil til Innotab 1 eller lignende, de fungerer altså ikke med Innotab 2 på engelsk. Men hvis man vil have en billig tablet til sine børn, og kan man leve med sproget det på engelsk, så er der faktisk en rigtig fin tablet her til pengene. You can enjoy a large library of fun activities. Just go online to vtechuk.com/download, where you can download hundreds of apps, including games, ebooks, music, today's target. Destination reached.